Det kan tage tid at vælge det helt rette smykke. Det smykke, som fremhæver sin ejers stil og personlighed. Når en drøm skal gøres til virkelighed, står Klarlunds specielt uddannede personale klar til at vejlede om verdens ædleste sten, perler og metaller. En diamants kvalitet og værdi bedømmes ud fra et system med fire C'er. De fire C'er står hver for et ord. Karat, som informerer om vægten. Color fortæller om farven. Cut betyder slibning og skæring. Clarity beskriver diamantens klarhed. 1 karat er 0,2 gram eller 200 milligram. Et frø fra johannesbrødtræet hedder carob, og når det er tørret, vejer frøet 0,2 gram. Det holder samme vægt, uanset alder eller hvor træet gror. I gamle dage brugte man frøene for at veje diamanter. Carob blev som sagt til karat med tiden. De fineste og klareste diamanter er farveløse og dermed de dyreste. I Danmark er det mest udbredte system til farvebestemmelse af diamanter Scan-DN-systemet fra 1970. Her kaldes den bedste farve for River, den næstbedste Top Wesselton, derefter Wesselton, Top Crystal, Crystal, Top Cape, Cape, Light Yellow og Yellow. Farvede diamanter bedømmes på følgende tre parametre. Lød refererer til diamantens farve, for eksempel rød, gul, grøn osv. Mætningsgrad betegner intensiteten, styrken eller klarheden af farven. Og tonen, hvor tæt farven er på henholdsvis hvid eller sort. GIA beskriver farveintensiteter ved følgende skala, med den laveste først. Faint, very light, light, fancy light, fancy, fancy intense, fancy vivid, fancy deep og fancy dark. Cut betyder slibning. En rå diamant har et mat og skrammet ydre. For at frigøre diamanters indre skønhed, slibes stenene med facetter. En bekvem sidegevinst er, at facetter også kan skjule nogle af de indre, naturlige indeslutninger, som stenen måtte have. Hvor de andre tre C'er er naturbestemte, udfører slibninger af mennesker. Slibninger er et mere eller mindre systematisk arrangement af facetter, som tilsammen ændrer stenens oprindelige form og udseende. Kvaliteten af diamantslibninger afhænger i høj grad af at finde de rigtige proportioner og refleksioner. En slibning kan for eksempel være rund, oval, hjertepære eller dråbeformet. Adskillige faktorer tages med i betragtning, såsom stenens egen oprindelige form og størrelse, indeslutninger og uklarheder, samt ønsket om og forsøget på at bevare en så stor andel af vægten som muligt. Selve facetslibningen foregår på et horisontalt roterende slibehjul af støbejern, imprægneret med olie og diamantstøv. Det kan tage minutter eller timer at slibe en facet på en sten. Enhver diamant, uanset farve og kvalitet, får liv ved at være godt slibet. Clarity beskriver diamantens indre klarhed. Da diamanter er naturprodukter, må man altid regne med, at der er blevet lidt af naturlige indeslutninger tilbage i stenene. Jo klarere diamanten er, jo mere værdifuld. En diamants klarhed bedømmes under en lup eller et mikroskop. Selv ikke erklærede perfekte diamanter er faktisk helt uden indeslutninger. Men kan indeslutninger eller skyggerne ikke ses under 10 gange forstørrelse, siges diamanten at være af perfekt, F flawless, fejlfri klarhed. Den bedste diamant er naturligvis uden indre uklarheder og indeslutninger. For jo færre indeslutninger der er, jo mindre risiko er der for, at lysets vej gennem diamanten påvirkes. Et nyligt supplement til de klassiske fire C'er er et femte C, Certificate. Et certifikat er diamantens diplom med angivelse af mål, farve, vægt, klarhed, slibning og kvaliteten af slibningen. Et andet nyt C er Confidence, som betyder tiltro og tillid. For eksempel til det firma, hvor man køber diamanter. Det betyder meget, at man kan stole på, at diamanterne er blevet udvundet lovligt og miljømæssigt forsvarligt. Diamanter siges at være naturens mest perfekte skaberværk på grund af deres evige liv, tidsløse skønhed og den måde, hvorpå de reflekterer lyset. Upåvirket af moden er diamanter altid på mode.